hold, og det er Puslingedrengene. Giv dem en stor hånd. Og vi skal have plads, for vi skal lege trafiklys nu, for vi skal have plads til det. Sådan. Okay. Så går vi hen og lege trafiklys. Nu lader I bare bilerne stå der. Kom. Hvis I gider altså. Ikke deroppe i dag. Det skal vi ikke. Nå. Grøn. Når det er grønt, så skal man løbe. Rødt. Hvad er det så, man skal? Grøn igen. Regnvejr. Det ser sådan på. Det er det ikke i dag. Brandbil! Rundkørsel! Så skal man løbe den anden vej. Der er meget, vi skal have trafik. Godt. Nu må I gå op og se, om der er noget oppe i jeres biler. Og vi vil gerne have nogle redskaber. Der, ja. Vi skal lige bruge lidt plads. Det var der. Hvad var der nede i? En ballon. Okay. Vi går lige lidt. Så lige ballonen med. Nå. Prøv lige at komme herhen. Ja. Det var godt. Må vi se, om vi kan holde den op i luften, eller på den bruge hovedet. Kun hovedet. Ja. Ding, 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 ding. Ja. Ja, og fingrene må også godt bruge. Ja, hovedet. Det er godt, Daniel. Ja. Kan I også bruge fødderne? Fødderne. Rigtig meget gulvet. Og brug fødderne. Ding. Ja, fødderne, Lukas. Ja. Har vi nogle reserveballoner? Det var det venligt. Hvor du hen, Mads? Ja, nu bliver det svært. Kan man også godt gøre det med lumsen, tror jeg. Man skal ikke sætte sig på den. Må jeg se? Er du klar? Så bakker du selv med numsen der. Med numsen, prøv den hen. Kom så. Op ad rum. Ja, okay, det kan man også.
Kan man også bruge knæene? Eller næsen måske? Næsen, det kunne man også godt bruge. Ja. Tungen måske? Ja, det kunne jeg se. Ja. Og se, man kan med tungen. Jeg skal godt være langt ud, hva'? Ja. Kasper og Markus, er vi ved at være klar? Står den rigtigt, den der? Okay, det var i orden. Nu skal vi lægge ballonerne hen i bilen igen. Fordi nu skal vi jo lige vise, hvor gode vi er til at slå koldbøtter. Og hvis nu alle dem, der har rød t-shirt på, de kommer med herned. Og alle dem, der har grønne t-shirts på, de går over til Kasper og Markus. Og alle dem, der har gule t-shirts, de skal starte med at lave nogle koldbøtter her på midten. Alle dem, der har røde t-shirts på, de kommer herned. Godt. 2 og 2, er I klar? Nede på knæene. Over på den anden side af den røde streg. Johannes. Ja, er du klar? 1, 2, 3, nu! Sådan, havvæg, kom! Ej, jeg har ikke sagt nu, Mads! Der! Ja. Er du klar igen? Mads og Chris. Er du klar? 1, 2, 3. Jo, godt. Kom I herned igen. Jeppe, så er du lige sammen med Malte. Johannes, den anden vej ud her. Så. Jeppe og Malte, er I klar? Og 1, 2, 3, nu. Er I klar igen? Så. 1, 2, 3, nu. Du skal skynde dig lidt, så kommer Chris først. Kom, Jeppe. Er I klar? 1, 2, 3, nu. Richard, er I klar? Du skal ned på knæ. 1, 2, 3. Du skal grave jo, Johannes. Kom så. Ja. Kom nu. Jo, du kan godt. Kom, Mads. Skal lige være sammen med Malte. Er du klar, Malte? Så slår vi lige ham, Mads. 1, 2, 3, nu. Rosa. Jamen, så kan man jo sagtens vinde, det kan jeg godt se. Ja. Og Jeppe og Johannes. Kommer du, Johannes, eller? Mads. Ja, 1, 2, 3, nu. Og sidste tur. 1, 2, 3, nu. Og Malte. Ja. Ved I hvad nu? Rosa. Nu bytter vi. Nu kommer alle de gule t-shirts herover. Og alle de røde, de skal gå over til Markus og Kasper. Og de grønne, de kommer ind i midten. Nå, de 2 første. De 2 første. Og du er bare klar, Daniel. Okay, er du klar? 1, 2, 3, nu. Nej, du skal ikke være med, jo. Ja, det vil jeg godt. Du skal være med nu. Det er kun 2 og 2. Sådan, ja. 1, 2, 3, nu. Så. Philip. Johannes, er du klar? 1, 2, 3, nu. Så kommer I. Ja. 1, 2, 3, nu. Og lige før. Er I klar? 1, 2, 3, nu. 1, er klar? 1, 2, 3, nu. Og 1, 2, 3, nu. Ja. Så tager vi lige en tur mere. Hej Johannes. Nu skal du lige passe på, nu kommer de her med fuld fart. Er I klar? 1, 2, 3, nu. Og 1, 2, 3, nu. Johannes, vil du være med sammen med Philip? Ja, så skal du komme herned. Skal du det? Og det.
Og sidste tur får Johannes og Philip. Det er I lidt for tæt på hinanden, tror jeg. Sådan. Og 1, 2, 3 nu. Det var sidste tur. Okay, så bytter vi igen. Nu skal de gule gå over til Markus og Kasper. Og så skal de grønne komme herover. Og de røde skal ind i midten. Kom, grøn. Kom her, Jenny. Og de to faktisk allerede klar. Og 1, 2, 3 nu. Ej, hvor er I gode til at kravle. Og er I klar? Andreas. 1, 2, 3 nu. Og Jamie og Lukas. Og 1, 2, 3 nu. Så kravler I. Ej, Lukas. Det er snyd. Og Mathias og Lukas, er I klar? 1, 2, 3 nu. Og 1, 2, 3 nu. Er I klar? Og I skyder en gang. 1, 2, 3 nu. Det var vigtigt. Så skal vi lige have den sidste tur. Mathias, hvad var du sammen med? Nå, Mathias og Mads. 1, 2, 3 nu. Og Lukas og Andreas. 1, 2, 3 nu. Og 1, 2, 3 nu. Ja, det var sidste omgang. Ja. Nu skal vi have redskaberne ud igen. Og så skal vi lige sidde hernede i pizzaen. Vi sætter os lige her i pizzaen. Med benene ind her. Alene det at sige pizza, det er en øvelse i sig selv. I de her lopper. Prøv lige at se, hvordan det går i dag. Det var 10-4. Det er ude i numsen. Ja. Okay. Nå, er I klar? Hvad er det nu, vi skal? Ja. Ja. Og vi skal lige have klappet lidt af puslingerangene. You're